dagens kalenderlåge, der vil vi gerne vise jer et af vores engletræer. Tidligere der så I, hvordan vi sendte julekasser ud med krympeplast, hvor de ude i børnehaverne og vuggestuerne og dagplejerne, der kunne de lave små engle, som de så blev inviteret til at komme forbi og hænge på et af vores juletræer ved kirkecentrene og kirkerne. Så vi vil gerne vise jer juletræet med engle her i kirkecenteret ved Højvangen, hvor der kommer en børnehave forbi i dag og hænger engle på, og en vuggestue også. Slip nu, og så tegner man på den. Vi krybbede den i ovnen. Ja. Og så bliver det så til løbnæs. Ja, så er det blevet hård. Og nu er det næsten skrøbeligt. Nu ser I på juletræet.